Dagens morgenmad er sådan lidt en todelt missekat. Pølse. Jeg ved ikke, om det er jalapenos eller ostepølse. Finder vi ud af lige om lidt. Og så morgenknas. Det er en kedelig morgenknas blandet med den sjove. Så ja. Vi skal tabe os en lille smule. Vi er jo lidt tykke, så vi skal måske tabe os en lille smule, hvis vi kan. Ikke? Nu må vi se på det. Men altså, vi skal lige, du ved, vi er lidt småfede, ikke? Ja, det er der. Ja, det er fedt, ikke? Så vi skal lige... Bare lige ned på kilo hurtigt, bare lige hurtigt, bare lige sådan 2-3 hurtigt, ikke? Det bliver ikke noget problem, det bliver nemt. Så ja. Bare lige styre vores handicap lidt, ikke? Så ja. Jalapenopølse var det, og så spiste det her morgenknas, tænker jeg. Jeg tænker, det bliver for mærkeligt at spise en pølse til morgenmad. Det bliver for mærkeligt, trods alt. Grunden til at spise den pølse på mig, det er fordi Feffe, hun selv spiser en, og så har hun lavet en til mig også. Så det er derfor. Så i går for mig i hvert fald, nu snakker jeg som om det er i går for mig. I går tjente det ikke for hende, og jeg har købt Viaplay. Det er jo 400 eller andet om måneden. Det er over 5.000 kroner om året for os fodbold. Hvis jeg skal se Champions League, Premier League og så videre, så er det altså over 5.000 kroner om måneden. Det skal man lige huske på, at det er over 5.000 kroner om måneden, eller om året. Og når man tænker sådan, okay, 400 om måneden, ja det går nok, men du tænker over det, så er det altså 5.000 kroner om året. Det er sådan set mange penge. 5.000 på et år. Så det skal jeg lige finde ud af, om jeg skal have. Grunden til at købe det går, det er fordi jeg skal alligevel se under VM. Nu er der VM. Der burde være VM. Både starte nu, ikke? Når den her video er oppe. Altså. Og EM skal jeg jo se. Der er jo ingen det, der er. Det skal jeg jo se. Problemet er bare, at jeg bliver nødt til at købe 2 måneder via Play. Med mindre jeg selvfølgelig køber. Altså. Via Play. Ja, så skal jeg købe det lige præcis, når kampen starter, hvis jeg skal bruge til finale og så videre. Ja. Så det går ikke. Jeg er nødt til at købe 2 måneder. Og så er det jo lige meget, om mit abonnement slutter den. Ja. 12. juni. Eller det slutter den. Som nu kommer det til at slutte. Det er lige meget, om du er den 28. eller fucking 15. Det er lidt lige meget. Så. Nu har vi connector. Viaplay. Så nu har vi i hvert fald. Jeg skal nok ikke se det igen før EM. Der kommer nok ikke noget af sport, tænker jeg. Jeg skal se. Men jeg vil spørge, er det worth? Er det worth at betale de der penge der? Ej, jeg synes faktisk ikke, det er worth at se fodbold for de penge der. Men hvis man godt kan lide at se fodbold, jamen så er det jo worth. Men jeg synes 400 et eller andet om måneden, som det koster 470 eller 460 eller fanden der nu var. Det synes jeg alligevel er for meget at betale for Viaplay. De har lige haft en prisstigning på for noget tid siden. Jeg ved ikke om det er halvt år siden, når jeg lavede en video. Men alt. De er fra 330 eller sådan noget der, til 450 eller sådan noget, så det var en helt syg stigning. Jeg har ikke, her hvor jeg bor, jeg har ikke, der er ikke sådan en fællespakke. Det var jeg brugte sidst, der var der sådan en fællespakke, som man kunne se det hele, ikke? Jeg har faktisk ikke, det var jeg brugte før med Fefa. Der var der sådan en fællespakke. Så der kunne jeg bare tænde, det var fint nok, jo. Med Fefa, der var der ikke nogen fællespakke. Det er det heller ikke her. Det er fint, at man kan købe det på stream, men det er bare... Det er fordi, vi har ikke pengeproblemer herhjemme. Og hvis vi havde, så kan jeg bare begynde at streame på fuld hammer. Og tjene meget mere, ikke? Så har vi jo ikke pengeproblemer, men det er bare rimelig meget, synes jeg. Og så vil jeg sige, med sådan noget her, ikke? Sådan noget her. Jeg har sådan et fodboldabonnement via Play. Jamen,
Der gør det ondt i misen på mig. Men gør det ondt i misen på mig at købe 2.000 kroner 4 points? Ikke rigtigt. Så der er nogle ting, som, hvor jeg ikke går ondt at bruge penge på mig. For eksempel 4 points, det gør ikke ondt. Jo, det gør selvfølgelig ondt, men det er, 4 points er så fedt, at det er det med andet, ikke? Så er det sådan lidt mærkeligt, at det sådan brokker mig, kunne sige sådan, over hvad 4 points koster. Når jeg har været garant for så mange 4 points, for eksempel, ikke? Så det er lidt en, en todel mis, ikke? Så er morgenmad, pølse, morgenknæs. Og så den her. Og man kan sige, jeg kunne jo også godt for eksempel droppe alle tre. Jeg kunne droppe alle jeg kunne have en YouTube-kanal, for eksempel min kanal kunne lave en reaktionsvideo om dagen på den. Jeg kunne lave den på stream også, for eksempel. Og så er jeg bare streame på fuldhammer. Så ville jeg tjene mere. Hvis jeg gjorde det, hvis jeg bare streamede alle de timer, hvor jeg bare sad og lavede videoer alligevel. Men det er også meget rart, ikke at streame hos. Selvom man måske godt lægge at streame er, så er det også bare meget rart, ikke at streame. Fordi der er forskel på at streame med, hvor jeg læser chatten meget, og så streame som en af de rigtig, rigtig store streamer, for eksempel på engelsk og dansk. Men de læser chatten så meget. Du siger, der er stor forskel her. Der er forskel på, hvis man spiller Fortnite, eller hvis man spiller WoW. WoW, der har tid til at læse chatten. Men Fortnite, så hvis du sidder og koncentrerer dig, så kan du slet ikke læse chatten overhovedet. Så ja. Jeg vil ikke sige, at streaming ikke kommer tilbage på fuldhammer, fordi at det kommer nok Diablo 2, det kommer Diablo 2, Resurrected, det skal vi jo selvfølgelig streame, FIFA 22, det skal vi selvfølgelig streame. Og så videre og så videre, selvfølgelig skal vi det. Er ikke det klart? Men jeg har kanalerne her, som jeg kan falde tilbage på. Hvis jeg ikke streamer så meget, så kan jeg lave den her video, så kan jeg lave fodboldvideoer, kan jeg lave gamevideoer og reaktionsvideoer på min som primær, ikke? Kan jeg jo gøre. Hvis jeg ikke skal streame så meget, så kan jeg falde tilbage på det. Nej. Så det er ikke dårligt. Til gengæld så giver det også, nu hvor har vi at så giver det også mulighed for at kunne lave fodboldvideoer på en anden måde, når så skal jeg investere kampen, for så har jeg rent faktisk set kampen. Så kan jeg jo komme med et ordentligt resume på kampen, ikke? Nu har jeg lavet en Champions League video. Når jeg snakker om kampen i går og så videre, der kan jeg jo komme med en helt dybdegående analyse, som jeg ikke vil kunne komme med, fordi jeg ikke har set kampen. Så det er også meget rart at se fodbold igen. Det er ikke dårligt overhovedet. Det bedste ville være, hvis vi kunne se den sammen med streamen. Men hvis jeg så den sammen med streamen, så ville det også gå lidt ud over, hvor meget jeg ville få med i kampen. Så ville jeg sidde og tjekke chatten mere og så videre. Så det er sådan, balancegangen, skal man tjene penge, eller skal man tjene, du tror jeg mener. Skal streamen være kendt, tjener penge. Det kan hurtigt blive mange penge, hvis der er hurtigt donos. Og det er der. Det er der nogle gange, ikke? Så ja. Jeg skal finde balancen i midten. Men når jeg ikke streamer, så laver jeg YouTube på fuld hammer på alle mine kanaler. Så på den måde, så har jeg stadig gang i midten. Selvom jeg måske ikke lige streamer så meget, så er der stadig gang i 4 YouTube-kanaler, ikke? Og TikTok og så videre, ikke? Så ja, fint morgenmad her. Det er morgenmads og en pølse. Udmærket, det er ikke, ikke slanke gulden. Men det var okay. Det var i hvert fald, det var okay. Jeg fik drukket en baby isetin, og nu
vil jeg tænde streamen, eller jeg vil begynde at uploade denne video her på Drak TV-kanalen. Når jeg gør det, så vil jeg tænde streamen, og så vil jeg gå på løbebånd. Jeg har været rigtig dårlig til at gå på løbebånd disse dage her. Rigtig dårlig. Jeg har ikke rigtig fået det gjort. Jeg har fået det gjort, men så er det sådan ved halv, ikke? Så nu vil jeg prøve at gå en time sammen med streamen. Vi ses. Husk at like videoen, hvis du godt kan lide kaffe, bror mand.